Vi har masser af gæster, og folk er glade for det. Vi får kun positive anmeldelser. Stadig, det er jo fantastisk. Du finder ikke noget bedre end det her Sørup Herregård. Sørup Herregård, det er i og for sig ikke rigtig en herregård. Det er i bund og grund en hovedgård. Og det, der er forskellen på en hovedgård og et herregård, i min opfattelse, og også det, jeg kender til, det er, at der er ikke så højt til loftet her, som der er andre steder. Altså fysisk, men det er der ikke mentalt. Altså, vi sørger for, at vi har en meget tilgængelig atmosfære. Vi taler lige ud. Der er ikke nogen... Vi er ikke fine, om jeg så må sige. Og det gør, at det er en meget afslappet atmosfære her. Det er ikke bare at opreklamere med, at det er bare rigtig godt, jo. Det er et hotel- og konferencecenter, og det, der gør det så fantastisk, det er, at det er interessant både at have konferencer her, og have private fester, og have miniferier. Altså, det er tilgængeligt for alt, og det gør, at vi er i stand til at tilbyde noget hele året rundt. Vi har åbent juleaften, vi har åbent hele sommerferien, vi har åbent alle dage hele ugen, og det gør, at det mix, vi har, det er jo rigtig, rigtig sjovt. Jeg elsker at have fester her, men jeg elsker også at have kæmpe konferencer her. Jeg elsker også at have små specielle konferencer og en hel masse helt almindelige konferencer, som er 20 skal lidt af hvert. Og alle weekender, der har vi fester og weekendophold, og ja, folk, der bare går rundt og hygger sig og nyder omgivelserne. For det er noget af det unikke ved stedet. Det er nemlig omgivelserne. Det er fantastisk stort, jo, ikke? Og der er jo masser af grønt, hvor man kan spille både det ene og det andet, ikke? Og man kan gå nogle ture, så det er et fantastisk sted. Og det er meget børnevenligt her, altså. Man bliver udstyret med en lille pose med foder til karperne, så man går ud og underholder sig med Ib og alle hans venner ude på broen. Og der er mange familier, og vi synes, det er hyggeligt at have børn også. Så har vi 700 tønder land, som er det landbrug, som jo det oprindelige var grunden til, at Sørup Herregård ligger her. Og de 700 tønder land, der har vores gæster jo adgang til. Og der har vi lagt en masse geocaches ud, og det er sådan nogle små ting, man kan finde via sin iPhone. Der er også søer og små skovarealer og marker, og man kan ikke undgå at møde dyr. Og så parken er der rigtig mange blomster i, og der er en spændende hostabed, hvis man interesserer sig for det. Så i det hele taget er her den der atmosfære rundt omkring. Og så har vi vores indendørs swimmingpool, som familien sætter stor pris på. Det er saltvand, og det gør, at børnene elsker at være i det. Ja, det gør vi andre også for den sags skyld. Men man har ikke den der klorfornemmelse, når man går derfra. Det er et rimelig stort bad, og der er 1,5 meter vand, og den er 13 meter lang. Så der er der lidt at bolde sig i. Man bor i rigtig dejlige værelser. Der er alt det udstyr, der skal til for at få 4 stjerner, som vi har. De blev moderniseret her for 8 år siden, og så er de sådan hele tiden løbende renoveret. Men jeg må så sige, at det er ikke der, man opholder sig mest, fordi at der er så meget andet. Det, man gør, det er, at man går ud i naturen. Faktisk rigtig mange af vores gæster gør det. Og så nyder man restauranten, som er over i hovedbygningen herovre. Og hele sommeren, der griller vi udenfor på terrassen. Lige så snart vejret tillader det. Hele sommeren igen. Vi starter gerne omkring med en uge 27. Og så kører vi videre til uge 32. Og det er en stor oplevelse at grille med så mange mennesker. Altså, når det sidder et par hundrede derude, så er det altså rigtig sjovt. Så sætter vi en buffet op for sig selv til børn med lidt pasta, lidt kødsauce, lidt frikadeller rundt omkring. Og ellers er de velkommen til at komme herover og tage en pølse eller en kartoffel. Den mad, som bliver serveret her, det er fantastisk. Det smager så godt. Og det er lækkert, og det er enkelt. Det er meget, meget dejligt, og meget også lokal fødevarer, og vi sætter meget pris på, at det er sundt. Det er en gammel kostald, og der har vi vores store konferencelokale og selskabslokale. Der kan være 400 mennesker derinde. Og så har vi en stor trælade, som man kan bruge til udstillinger og
ja, også til fester og sådan noget. Så der har været meget linedans deroppe og sådan noget. Det er meget charmerende. Man kan jo selvfølgelig booke ind lige så længe man vil, og der er jo også nogen, der kombinerer de pakker, vi har. Og når jeg siger pakker, så har vi ganske almindelige weekendophold, og så har vi noget, der hedder room and dinner i ferieperioderne. Det vil sige, at du har en overnatning, og så har du middag om aftenen. Og det er grill på terrassen, hvis vejret er til det. Og så har du miniferien, som består af 2 nætter og 2 middage. Og så kan man jo kombinere den, så man kan tage til 4 eller 5 eller 2 eller 1. Og ofte så er der jo, har man lyst til at tage lidt rundt i Danmark og være lidt forskellige steder, så når jeg har indtryk af, så er vi et af de foretrukne steder også på vejen. Jeg kan jo også bruge det til at tage til København. Det tager 3 kvarter, så er den brødhuspladsen. Så det er der rigtig mange, der også gør.